det kan godt blive sådan en gang med lidt. Nej, han snus som en røv. Han er farlig. Hvad det helvede sker? Han snus som en røv. Nej. Har I aldrig prøvet at komme i skrev? Det er måske ikke så mange, der vil sidde her og sige, ja, det har jeg. Og kom i skrev. Ja. Hvis man kan tige stille, hold sin kæp. Sid helt stille i skrevbunden. Så kan man se den lille røv. Han snus som en røv. Hvis den håber bare den mindste lille luder, den har loppet lige lugt i røvhullet igen. Lige lugt i røven. Har du aldrig prøvet at komme i skreven i helvede? Der skrever jo alt i Danmark. Jeg tror, du mener at komme i skoven, ikke? Selvfølgelig har jeg været i skoven, ikke? Og der kan man... Eddie Hjort snus som en røv. Han snus som en rev, det er rigtigt. Det er han selvfølgelig.